skulle have et hjem. Det gør fandens ondt at have patter, når tømningsrutinen bliver brudt, og have Rosa haft evnen til at sige BB, var hun falden til patten som en sut. Men nyret vokser som en brandbil, smerten skar i Rosa som lyn, og på randen til vanvittig bisse begyndte hun at se de særeste syn. Glemte